Godmorgen og velkommen til en ny video. I dag sidder jeg her sammen med Frederik, Malte og Mikkel. Og vi skal lave en Best Friends Challenge. Hvis I ikke ved, hvad det er, så skal jeg spørge nogle spørgsmål, som jeg tror, sådan, de har hørt før eller ved om mig. Og hvis der er de folk forkert, så skal de lave en forfeit. Og forfeit, dem finder jeg på undervejs, mens jeg sidder og fortæller spørgsmålene. Okay. Så den, der svarer forkert, skal lave forfeiten. Hvis alle tre svarer rigtigt, så er der ingen, der skal springe over for. Okay. Hvornår uploadede jeg min første YouTube-video? I år. Ja. I år. Hvad for en måned var det i år? Nej. Seriøst. Det er ikke sådan januar. Man finder den første video, du lavede I år. Jeg ved, han lavede en, da han var i Frankrig. Det var ikke den første video, han lavede. Nej. Det var den der med... Jamen i år. Den første video, jeg lavede i år. Det var I hvad for en måned var det? Altså, I skal alle sammen svare. Okay, I får lige lov til at tænke på en tid. I skal alle sammen svare på samme tid. Fordi der Malte, han siger, der er en Skal vi sige dato? Nej, I skal sige måneden. Okay? Det var Nå, men I skal sige på I får lige sådan lidt tid at tænke over. Hvad for en I skal sige det på alle tre på samme tid. Okay? Ja. Men Malte, han har sit spørgsmål. Nej, sit svar. Jeg har mit. Mikkel? Jeg har ikke mit. Jeg gæt. Det Var var gæt. Okay. Jeg kan også. 3, 2, 1. Juli. Marts. Januar. Jeg sagde det ikke var januar, men... Nej, Så prøv lige en anden. Prøv lige bare hurtigt en anden. Marts. Marts. I to tager marts. Jeg tager juli. Okay, det er en ting. Der var noget, jeg kan huske. At det er juli eller juli. Juni eller juli. Jeg tror, det er juli. Jeg tror, Jeg tror, juli det er selve sommerferien, men har kun sådan... Hvad var det på sommerferien? Fordi det var sommerferien, jeg lavede den. Ja, fordi det er... Jeg tror det er... Hvor mange dage efter skole fra det? Cirka. Det er det. Og I så var forkert. Så skal jeg lige finde en forfeit, okay? Det skal ikke være en slem en, så Nej. Ikke noget. I skal enten spise en chili, eller vi sprøjtede vand i Chili, mand. Chili fjæs. De her to. I skal faktisk spise chili, uden at drikke noget til det. så. 3, 2, 1. Mikkel er allerede ved at dø. Der er mange kørne i. Jeg skyder lige resten ud. Okay. Det er ikke så galt som jeg troede, men der er mange kørne. Ja, ikke også? Jeg har fået en kom nej, nu har jeg chili sauce. Chili sauce. Nej, det var så drikker man. Og det er lidt åndsligt at klikke. Drik noget frisk. Og det havde drik noget chili sauce. Nej, hvor er det næste ikke. Nej, det vil jeg ikke. Nej. Hvor munden. Om det er sindssygt så stærkt der. Det er chili. Hvor vil jeg få med? Så med. Det er nok for vand. Du skal bare stå rigtig. Vent, du skal have vand. Nej. Det er vildt. Jeg tror lige, jeg skal have noget. Det var også det sidste. Så du må ikke drikke vand. Jo, okay. Mikkel, er det i tysk om lidt? Ja. Ikke på jer.
Hvis jeg skal så større. Nu er jeg færdig. Spørgsmål 2. Er jeg klar til det her? Jeg skal lige tænke. Min første kæreste. Nej. Hvad siger du? Nej. Forkert, det var Laura. Nej. Det var Laura. Var det Laura? Det var Laura. What? Ej. Skal vi alle tre der har brugt et spørgsmål? Det er om den. Godt køle ned. Forfait 2. Det kan. Hvad skal det være? Det skal være sådan, hvor vi ligger ned med hovedet, og så hælder du spændt vand op i vores hoved. Nej, det er den der, hvor jeg har den der vand. Se, der skal vi igen. Der skal vi hoppe igen. I skal have noget. Frederik har brug for noget vand i ud, skal jeg se. Nej! Så vi bare hælder spændt vand op i vores hoved. Må jeg gerne få en chili i stedet for? I får spray af noget vandsangen. Okay? Okay. Good. Det er godt, Brad. Okay, spørgsmål 3. Hvornår var det, jeg flyttede ind i det her hus? Hvad? År og måned. Kan det ikke bare være år? År og måned. Det skal ikke have en chance. Den er svær, men jeg har den. Nikki, han har sit. Jeg tror, jeg har det. Nej, jeg har det. Okay, og har I alle sammen sit på samme tid? 3, 2, 1. 2011! 2011! Hvad for en måned? Februar. Jeg gætter også på 2011. Jeg gætter 2013. Ja, mig og MC, vi har den samme. 2011. Jeg gætter på 2013 og februar. Desværre. Vi fik den alle sammen forkert. Det var 2011 november. Nøj, men det var 2011. Ja, det var 2011. Det er stærkt svært. Svært! Den er sgu da pænt. 3, jeg har allerede tænkt over den. I skal skyde så røven af mig. Den fodbold. Er det ikke 4? Nej, det er 3. I skal skyde så røven af mig med min hårdeste fodbold. Okay, ja, okay. Den er ikke så galt. Okay, spørgsmål 4. Hvad så hvis du ikke rammer? Så var jeg endnu skud, jeg skal ramme. Okay, spørgsmål 4. Jeg skal til at sige, hvornår jeg føler. Det ved jeg alle. Ja. Jeg ved ikke. Hvilket årstal fik jeg, Nora? Hvor gammel er Nora? Det ved jeg ikke. Det bruger de. Mig, hvor gammel er Nora? Han er 4. 2013. 2012. 2011. Er det rigtigt? 2012? Er 2012 rigtigt? Ja. Nu er det bare på. Den gør kun så hænge af dig. Det er fucking sjovt at være forfits. Okay, Malte han skal, hvad skal han? Rør ved en chili, og så skal du så gøre sådan her. Ja, det gør du. Der har du noget med chili. Jeg vil spise en chili. Det gør jeg. Så spiser du noget. Så spiser Malte chilien, og så skal han stå og røre ved den, og så skal han... Okay. Ja, hvad vil det der? Malte han skal spise en chili. Det var den største, men... Go. Tag en bid mere. Man kan jo blive sådan på siden, så du kan få fingrene ind i den.
En mere. Hallo, det kan du Der på godt. siden der. Det kan du godt. Der, yes. Sådan. Så fingrene ind i den. Sådan. En mere. Så videre, så fingrene ind. Tag mere. Så Sådan. Men nu skal du fingrene. Fingrene. Nej, så lukke ind. Helt ind, Malte. Malte, helt ind. Helt ind. Med begge. Åbn øjnene. Hey. Op! Jamen, du Altså, åbner jo ikke øjnene. Du åbner jo ikke øjnene. Ellers så bare hold den. Ellers Du gør sådan her. Ja, Malte, der kommer jo ikke en skid i dine øjne. Sure, eventually. Men de her to dickheads, nej, de her 3 dickheads, de vil man gerne have revenge, så de vil gerne stille mig spørgsmål. Malte starter. Yeah. Okay. Hvor mange gange har jeg forstået noget? Ej, jeg gætter 3 gange. 2 gange. Hvad skal forfinden være? Vi skal blive spoilet af det. Okay, det er nice. Hvilket spørgsmål? Hvad kalder du mig Frederik? Hvad kalder du Frederik Blom? Mega jeg ved ikke. Ej, hvor er det nu? Jeg tror godt, det er. Kan du det? Ej, det ved jeg ikke. Siger du pas? Jeg tror, det er Mil. Man skulle sige det! Så- Mikkel får et andet spørgsmål. Jeg sagde ikke pas. Nå. Nej, jeg sagde ikke ja til pas. Mikkel får et andet spørgsmål. Skyld mig. Det tager Frederik. Okay. Okay. Hvad hedder den børnehave, jeg har gået i? Det er lille børn. Jeg skulle da tæt på, at jeg fik den der ring med dig. Jeg er 3-2. Ja, det er 3. Jeg forstod min ankel med mine fødder. Mikkel? Hvad nu eller aldrig? Hvad hed din marsvin? Det ved jeg ikke. Nå ja. Nej. Hvad er det, som jeg hader oven på alt noget? Ikke? Nej, okay, det er det. Bacon eller? Nej. Det er ikke noget, der kan komme op og på spaghetti. Laks og sådan noget. Smør? Nej, det er ikke det, jeg kender. Skinke? Nej. Ej, det ved jeg. What the Jeg siger det. Salt. Salt. Okay, hvad skal forfinden være? At du tænder for hanen, og så stikker du hovedet ind i 10 sekunder. Nej, han har Du skal tage hovedet med i skraldespanden. Det gør du, okay? Eller hvor er den nu? Indtil du rører noget. Nej, det kan jeg. Nå, men han var lang tid. Men jeg kan ikke få mit hoved så langt ned, vel? Og der skal være skrald i. Ja, jamen, altså køkken. Altså den her. Køkkenskrædderen. Så skal du stikke hovedet ned i den. Og det skal mindst skraldet, det skal mindst gå der hertil. Nej. Ej. Okay. Du skal bare ned og røre det sådan her. Ja. I 10. Først. Shit. Nu skal han stikke hovedet ned i skraldespanden. Det er rigeligt, det her.